Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag er det mandag, og det er mandag den 17. juni 2024. Jeg starter den her vlog her den her mandag, fordi at jeg tænker, at jeg vil filme hele min uge. Så jeg kommer nok til at vlogge alle dage i den her uge. Så det her, det bliver en uge i mit liv. Det har jeg også lavet før, og det kunne I rigtig godt lide. Så nu får I virkelig et indblik i, hvordan mit liv er, og hvordan sådan en arbejdsuge som selvstændig influencer kommer til at være. Jeg skal selvfølgelig også hygge mig, og jeg går også altid efter at holde weekend, men her mandag til fredag er der virkelig spækket på ting og sager, der skal ske. Det bliver rigtig sjovt, og der skal ske rigtig meget. Så jeg tror, at den her vlog, den bliver rigtig fed. Jeg kan lige give jer et lille recap af, hvad der skal ske i løbet af ugen. Så nu finder jeg lige min kalender frem, så jeg kan fortælle jer, hvad der skal ske. Så i dag, der har jeg en bogreception her kl. 12. Jeg er nemlig med i et lille udklip af en bog, så jeg er blevet inviteret til hendes bogreception. Det er Pauline Lykke, som har skrevet en bog, der hedder Angst og Lykke, som handler om angst. Og senere i dag, der skal jeg afholde Duo 22 launch event. Katrine og jeg, vi udkom jo med vores tøjbrand her i juni. Link in description. Så vi holder et lanceringsevent for en masse influencer, og min kæreste, han kommer også med. Og det bliver bare mega fedt, og det skal ske i dag. I morgen, der har jeg et møde med min revisor. Og så skal jeg hen og have lavet nogle nye piercinger. Det er jeg faktisk lidt nervøs over, fordi jeg føler altid ting i mit øre, det gør så ondt. Konstant. Men det skal jeg i hvert fald, og så skal jeg også spille håndboldkamp. Onsdag, der har jeg så også et event, der ligger, og det er et Lumene-event. Og så skal jeg så også spille håndboldkamp om onsdagen. Torsdag, der er abnormt tidligt om morgenen, flyver jeg til Frankfurt sammen med min veninde Laura. Og det er fordi, vi skal ned og se Danmark spille mod EM. Jeg er blevet inviteret derned af Coca-Cola, og der skal jeg så også lave noget arbejde derfra. Så sover vi der så fra torsdag til fredag, og så kommer vi hjem til fredag igen om eftermiddagen. Og så om aftenen, fredag, er jeg blevet inviteret på Søpavillonen sammen med, eller ja, af Katrina. Hun er jo blevet færdiguddannet, så hun fejrer det på Sø sammen med alle dem, hun er blevet sådan uddannet med på Kia. Så jeg så bare, at jeg var blevet inviteret til en Facebook-begivenhed, og så har jeg også trykket deltager. Lørdag har jeg faktisk ikke noget planlagt i min kalender, men det kan jo være, at jeg ligger med tømmermænd den dag. Og så søndag er det Sankt Hans aften, og det er simpelthen min kæreste, som er blevet hyret ind til at bygge og tænde bålet i Frederiksberg Have. Så der vil jeg også tage hen og støtte op selvfølgelig, og holde Sankt Hans aften. Så ligger der jo også alt det, som ikke lige er ploppet ind i min kalender, men som også kommer til at ske den her uge. Men det her var bare lige det, som jeg havde planlagt i hvert fald. Og ja, så skal jeg selvfølgelig også arbejde i løbet af ugen, men det er jo ikke lige alt, man skriver ind. Så nu er det mandag, og jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med den her uge. Det er lige min morgenmad i dag. Jeg har lavet en omelet med kylling og ost, og så lige en ostemad. Og jeg mangler 2 afsnit af Paradise Hotel sæson 8, så det er lige ved at være finale, så jeg tænker lige at sætte et afsnit på. Klokken den er blevet lidt i 12 nu, og jeg tænker egentlig bare lige, at jeg vil hoppe forbi den der bogreception. Jeg har lige fået krullet mit hår lidt, for at der lige skete et eller andet. Men jeg venter med at lægge makeup til senere, når jeg ligesom skal lægge makeup til mit event, fordi at det skal bare se spidsen ud. Så jeg har bare lige taget den her skjorte på, som jeg har fundet vintage. Jeg ved desværre ikke, hvor den er fra. Og så tænker jeg lige at tage nogle sneakers på. Dem her, de er fra Nike, og jeg har købt dem hos Zalando. Jeg har bare ikke bestilt sindssygt mange fede ting fra Zalando, som sådan er ved at komme de her dage, og jeg glæder mig så meget. Jeg tror også, der er en pakke, der bliver leveret hos mig i dag. Så det skulle lige være sådan, at den kom i den lille bitte time, jeg er ude af døren. Så skal vi bare ned på cyklen. Den er blevet 4:15, og jeg sidder lige og er i gang med at gøre mig klar. Vi skal jo holde Duo 22 launch event i dag, og det bliver virkelig, virkelig, virkelig spændende. Jeg er faktisk ikke nervøs, jeg er bare mere sådan, jeg glæder mig vildt meget, fordi man kender jo alle, der kommer, og det er bare fedt, sådan vi skal fejre os og Duo, og det er bare sygt nice. Jeg skal også lige finde ud af, hvilket outfit jeg skal have på. Jeg tror gerne, jeg vil style vores gule top, den som er en del af vores første drop. Vi bliver 17 i alt til bords. Jeg glæder mig til at komme derhen. Eventet starter kl. 18, og jeg har skrevet
til Clara, som arbejder i Relevance, dem som vi laver Duo 22 sammen med, at jeg vil være der cirka 17.30, så kan jeg lige se stedet og hjælpe lidt til og sådan noget. Så det bliver mega fedt, og min kæreste er også på vej herhjem. Han skal nemlig med, så det bliver mega hyggeligt, at man lige kan have ham som støtte også. Han skal faktisk spise sammen med alle os, og vi er kun piger. Jeg har bare inviteret en masse af mine fellow influencer-veninder, så vi kommer bare til at have det mega hyggeligt, og jeg glæder mig bare ekstremt meget. Jeg vender tilbage, når jeg skal finde mit outfit. Så jeg har fået lagt makeup. Glam as usual. Ej, den er blevet flot, synes jeg. Så nu skal jeg lige ordne mit hår, sådan helt færdigt, og så skal jeg finde et outfit. Så har jeg fundet outfit, og nu skal I bare se. Tada! Det er mega pænt. Toppen er som sagt fra Duo 22, og så har jeg en Naked nederdel på, og støvler fra Naked også. Men stay tuned til alt det seje, vi kommer til at lave med Duo. Så det kan man da godt have på, det her. Det synes jeg er pænt. Og så også med støvlerne til flat. Så nu vil jeg lige lave en lille hyggedrink. Det er jo mandag. Ej! Hvor er det ekstra, det her. Og så med en lille skive appelsin her. Så er der Aperols. Lækkert! Her. Hmm? Hold kæft, hvor er det en vibe, det her. Skål, skat. Overvej lige, at man bare lige har sit eget tøjmærke. Det er pludselig største drøm. Så er vi klar. Outfit check. Jeg synes, sgu, det ser meget sejt ud. Og dig, Mus. Du ser også smart ud. Ja. <Yeah. laughs> Ej, jeg glæder mig til at se det. Ej, måden det hænger her. Jeg var også sådan en cykel forbi, jeg var sådan, du ved, hvor det er henne. Og så ser jeg bare et tøjt vindue. Oh. Ej, wow. Ej, hvor er det fedt. Ja, yeah, med vores kollektion og mad. Ej, hvor er det godt. Flotte pøser, man. Men jeg har vel lidt. Er klokken blevet 21, og vi har nu holdt vores Duo 22 lanceringsevent. Det var sgu fedt. Ja, det spiller. Det spiller. Det var så nice, og det var så fedt med alle fede... Alle de fede. Alle de fede mennesker, der kom. Det var så fedt med alle de søde gæster, og folk. Jeg glæder mig til at komme hjem og se, hvad alt der har postet. Ja, vitterligt. Altså, jeg har ikke brugt min telefon én gang i dag. Nej. Fordi jeg har været så sådan... Jeg skal bare hjem og repost. Ja, vi skal hjem og repost alt på Duo. Men det har været så hyggeligt, og meget vellykket igen. Ja, det var så fedt. Så nu står vi lige her alle sammen. Vi har lige alle sammen fået en flot vin. Thaisa har jo sin her. Nå, jeg troede, det var du, trøjen. Det var bare trøjen. Ja. Det er vin. Den er så flot. Ej, så pæn. Kajsaren. Yay. Nu er du hjem. Tak for i aften. Ja, tak for i aften. Hello guys. Så bliver det tirsdag den 18. juni 2024, og klokken er mange. Jeg har ligget i min seng og dagset den. Klokken er 11:45. Jeg har bare sovet længe, og det har været så rart. I går holdt vi jo event, som I så, og det var bare så fedt. Jeg skal også tømme mit lille digitale kamera, for vi taget en masse billeder på det også, og jeg tror virkelig, det er en vibe. Så i dag har jeg et online møde med min revisor her klokken 13, og så skal jeg som sagt hen og få lavet de der piercinger i ørerne. Det er sådan ret spændt på. Og så tager jeg hjem til mine forældre, hvor jeg spiser lidt mad, og så skal jeg så til håndboldkamp senere. Det bliver sjovt. Jeg craver virkelig pandekager, så kommer jeg i tanke om, at jeg engang har fået det her fra min far. Han bor i USA. Jeg har fået den her. Og den her sirup, som er seriøst, er den bedste sirup, jeg nogensinde har smagt. Og det er også de bedste pandekager. Det her, det er så lækkert. Men jeg har lige set, at de er desværre et år for gamle. Oh. Ej, jeg har virkelig lyst til pandekager. De her, jeg har, de er faktisk ikke for gamle. Det er sådan en proteinpandekager. Men jeg har ikke rigtig noget til ovenpå dem, hvis den der er for gammel. Man kan vel ikke spise for gammel sirup? Ej. Men jeg har denne her. Ej, fedt. Så tror jeg bare, at jeg laver noget af det her. Så laver jeg sgu pandekager. Proteinpandekager, vil jeg mærke. Så der kom lige 3 små pandekager ud af det. Altså, fuck, det smager godt. Men jeg tager lige en lille portion skyr også. Det mættede ikke lige helt. Men skyr med granola. Lækkert. Hello, guys. Klokken den er blevet 4:15 nu, og mit revisemøde i dag, det gik
Perfekt. Og nu sidder jeg lige og gør mig klar. Jeg skal nemlig med toget til Glostrup station, fordi at jeg skal have lavet piercinger i ørerne. Det er hos en, der hedder Sparkles Pike. Hej. Hun hedder Sparkles by Karma, og hun laver både piercinger, og så ved jeg også, at hun laver de her tooth gems. Der er også en dollar sign her. Det er dog ikke hende, der har lavet det, men jeg ved, at hun laver det, så det er mega sejt. Det er første gang, jeg skal derhen, og det bliver mega spændende, for jeg synes virkelig, det er pænt, når man sådan har mange piercinger i ørerne. Fun fact, så har det her øre altså strittet lidt mere end det her, og det har faktisk altid været en mega sådan insecurity. Der var i lang tid, hvor jeg for eksempel ikke gad at have mit hår sådan her, fordi jeg følte virkelig, mit øre strittet. Men jeg føler virkelig, det har hjulpet at få sådan øreringen på mit øre sådan udsmykte lidt. Jeg overvejede på et tidspunkt at få dem opereret ind. Men så bliver jeg så kæreste med min kæreste, og han har været sådan der, nej, du har de fineste ører. Så. Men det er nemt nok for ham at sige, fordi hans ører er sådan nogle helt små nogen, der går helt ind til hovedet. Men sådan er det. Jeg har heller aldrig hørt nogen kommentere på mine ører eller noget. Jeg tror bare, det er mig selv, der ser det. Sådan tror jeg faktisk, vi har det med mange af vores usikkerheder. Det er sådan kun os selv, der ser dem. Efter jeg har fået lavet piercinger, så tager jeg direkte hjem til mine forældre. Og så spiser jeg aftensmad derhjemme sammen med min papbror Alfred, der også kom, og det bliver mega hyggeligt. Jeg har ikke set ham i 100 år. Så der tager vi hjem, og så cykler jeg til håndboldkamp. Jeg skal spille på udebane i Hafniahallen. Så der skal jeg hen her efter aftensmad. Der er mødetid klokken 8. Og det er egentlig det, der skal ske i dag. Så jeg synes bare, at vi skal komme afsted til Glostrup. Jeg har ingen idé om, hvordan det sker. Der er vi også. Drikkevand, det vil lige blækket til. Fedt. Er du okay? Ja, fuck, det gør. Ja, det gør jo. Her, du får lige hurtigt den her. Det kan godt være derfra. Sådan en diva her, der lige på. Nej, men altså, det gør ondt, det gør det jo. Var du overrasket over, hvor ondt det gjorde? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg tror, jeg tænkte, jeg var lidt tøffer. Sådan der, den er ikke. Oh my god. Ej, den er pæn. Det går helt sejt. Så jeg har fået lavet den her flotte op i øret, og nu skal jeg så have lavet mit tredje og fjerde hul ned i øreflammen. Cute. Yes, det gør jeg ikke. Så har jeg fået lavet min piercinger hos Natasha, der har det her sted, og det er så godt. Jeg er så glad for resultatet. Tak. Kan du sige, hvad vi har fået lavet? Du har fået lavet en flat piercing, og så har du fået lavet to lobes. Ja, helt klassisk. Ja. Så flot. Og det der, det er, at hun piercer dem i, fordi at, så er det godt for øret og alt sådan noget. Så no, alt bliver no lavet. Ja. Det er virkelig ikke godt. Ja, så alt bliver lavet 100% godt. Og jeg glæder mig til at vise dem til alle. Alt sammenstilliseret piercerudstyr, og vi har mega mange flotte startsmykker, så det er heller ikke nogen kedelige kugler. Vi har fået sat de flotteste sten i de og måle og sådan alt. Så flot fra start. Det kan du altså ikke få skudt i. Nej. Nej, så tusind tak. Det er jeg så glad for. Hej hey guys, og velkommen til en ny dag. Så blev det onsdag den 19. juni 2024. Det sidste, I så i går, var, at jeg var hjemme hos mine forældre, og vi fik noget aftensmad. Og så cyklede jeg til håndboldkamp, hvor vi spillede en kamp. Jeg lavede to gode mål, så det var lækkert. Trods, vi tabte, men vi spillede også mod nogen, der spiller i serie 1, og det gør vi ikke. Så. Men ellers gik det faktisk virkelig godt. Nu er det en ny dag, og i dag skal der ikke ske sådan det helt store. Jeg har et event, jeg skal til i dag. Det er også derfor, jeg sidder og tænker lige, at jeg skal lægge mig lidt makeup. Det er et event med et brand, der hedder Lumene. Det er faktisk det her brand. Men de har inviteret til event på noget, der hedder Østergro, som hvis der er et sted på Østerbro, og jeg tror, vi skal have noget frokost. Så det er lækkert. Og så skal jeg faktisk også spille kamp igen i dag. Den her gang er det bare på hjemmebane. Så jeg får lige spillet lidt håndbold den her uge, men det er faktisk vores sidste kamp. Har vi overhovedet træning? Det er i hvert fald sidste kamp i den her sæson, så den skulle jeg selvfølgelig lige med til. Altså, jeg kan slet ikke beskrive, hvor glad håndboldsport gør mig. Jeg synes, det er en så fed sport. Og folk, der ikke synes det, det er bare fordi, de ikke kender til det. Men så ellers i dag, så bliver det faktisk bare sådan lidt en praktisk dag. Jeg skal have ryddet op
Jeg føler, der roder lidt herhjemme med tøj og sådan noget der. Og det er fordi, jeg skal rydde ud i mit tøjskab. Der er så meget tøj derinde, at det ophober sig, så jeg kan ikke engang lægge mit tøj ind. Det er derfor, det er lidt kritisk. Det vil jeg faktisk virkelig godt have gjort i dag efter eventet. Men jeg skal også have handlet ind, både i Normal og i Netto. Og min kæreste har ikke været hjemme de her 2 dage, så han kommer så hjem nu. Han har arbejdet langt væk, og så sover han hos sin far, som bor lige der, hvor han arbejder. Så det er genialt. Og i morgen sker der jo noget mega vildt, og det er, at jeg skal flyve til Frankfurt sammen med min veninde Laura. Og det er jo, fordi vi skal hen og se England spille mod Danmark her i EM. Det skal vi simpelthen i Frankfurt sammen med Coca-Cola. Det er dem, der har arrangeret den her tur for os. Det er synes så fedt. Det er så nice. Og Laura er også bare sådan, hun glæder sig sygt meget, for hun er totalt sådan fodboldfan, så det har været mega fedt, at jeg sådan har kunne tage hende med. Altså, vi skal flyve sådan noget 20 minutter over 6 om morgenen. Det vil sige, vi skal være i lufthavnen klokken 5, har vi aftalt, fordi vi skal ikke tjekke bagagen, og jeg har faktisk allerede tjekket os ind, så jeg har fået boarding pass. Vi skal bare igennem security. Det vil sige, vi skal op sådan noget klokken 4 om morgenen i morgen. Det er jo helt sygt. Ej, hvor er den her foundation pæn. Og der er planlagt sådan et helt program til os hele dagen, men det vlogger jeg også. Og så overnatter vi i Tyskland og flyver hjem igen næste dag. Og i starten af vloggen, der sagde jeg jo, at jeg skulle på sypavillonen sammen med Katrina, fordi hun holdt det her med Kea, fordi hun jo er blevet færdiguddannet. Men sagen er den, jeg fandt ud af i mandags, at det er ikke fredag, men torsdag, at de holder det. Jeg har åbenbart set forkert. Og torsdag kan jeg jo ikke, fordi at der er vitterligt i Tyskland. Så det var mega nederen, og jeg blev totalt sad. Men så finder jeg ud af, at jeg åbenbart er inviteret til Lou Living 10 år, og det holder hun så fredag. Og det er bare sådan en fest, hun holder, fordi hun åbenbart har lavet YouTube i 10 år. Det er også lidt vildt at tænke på, til sommer har jeg lavet YouTube i 11 år. Oh, shit, mand. Så det skal jeg til, og det glæder jeg mig sindssygt meget til. Så jeg skal ud af døren om en halv time, så jeg vil egentlig bare lige få lagt min makeup færdig, og så vil jeg lige vise det outfit, jeg har valgt, og så skal vi egentlig bare afsted til event. Så det her, det er mit outfit i dag. Jeg har sådan nogle boots her, og de er fra Naked. Og så har jeg de her flotte shorts, de er fra Weekday. Og så har jeg den her bluse, som jeg fandt på loppemarked, men der står her Bound, så det er måske mærket. Og så har jeg Duo 22 Baby Tee indenunder. Og så sådan en flot taske, som jeg også har købt på loppemarkedet. Så jeg ved ikke, hvor man kan få den, men der står Prune Pune i den. P-R-U-N-E. Ja, det er meget cute, synes jeg. Sødt outfit. Og det her, det er alt mit tøj, jeg ikke har plads til inde i mit skab. Fordi jeg skal virkelig rydde ud i det, hvilket også vil sige, der kommer en masse til salg inde på min Thais. Og der hedder jeg bare Louise Madsen, som jeg også gør på Instagram. Men lad os hoppe ned på cyklen, og lad os få cyklet til Østerbro. Og jeg er lige kommet hjem fra håndboldkamp. Eller ikke lige og lige. Jeg har nemlig gået sådan pakket lidt. Jeg skal jo op mega tidligt i morgen. Jeg står op klokken 4, og jeg skal med et tog 4:44. Det kan faktisk godt være, at jeg skal op klokken 4:15 for at nå det. Det er fordi, vi skal seriøst flyve lidt over 6. Det er så tidligt om morgenen, og man skal jo også ud i lufthavnen i god tid. Vi har heldigvis tjekket ind og fået vores boarding pass, så vi skal bare igennem security, men man ved heller ikke, hvor lang kø der er. Klokken lige nu, den er i hvert fald 10:30, så jeg skal virkelig også ind og sove. Men jeg går bare sådan, fuck, jeg glemmer noget. Jeg vil gerne lægge alt frem. Så det næste, I ser her, det er, at jeg lige er stået op i morgen. Så vi ses i morgen. Hold nu kæft, hvor er det her bare midt om natten. Det er også højsommer, og solen er ikke engang stået op endnu. Så ved man bare, det er tidligt. Klokken har lige rundet 4:01. Jeg kunne selvfølgelig overhovedet ikke sove. Jeg tror seriøst, jeg har sovet 2 timer. Max. Altså, jeg ved ikke, hvordan jeg skal overleve det her. Jeg tror, det tager en skylder. Og så skal jeg lægge makeup og have en toast eller et eller andet. Fuck, hvor er jeg væk. I made it. Jeg dør! Er I ikke fredet? Ja. Godmorgen. Godmorgen alle sammen. Jeg tror, jeg har fået 2 timer søvn. Jeg kunne ikke sove. Du ikke? Jeg gik tidligt i seng. Ja, jamen. Jeg gik i seng 9:30. Jeg tænkte, jeg kunne ikke sove. Nej, det er også tidligt. Jeg bliver ved med at vågne. Okay, det ligner ikke dig så mange. Så sidder vi i gaten. A9. Hello. Vi kan bare ikke med landsholdsdrømme. Ja, men alle skal hellere til fodbold. Jeg har ikke landsholdsdrømme. Nej. Det kan man. Nej. Der er en, der sidder min airport sådan der i flyet. Man er sådan, hello, welcome to McDonald's. Wow, der er sådan, what? Hello, welcome to McDonald's.
Nej. Den er handicap. Vi sidder i flyet, og jeg er så træt. Nu har jeg sagt til Laura, at nu lukker jeg øjet. Nu synes jeg, snakker for meget. Jeg er så træt. Jeg har sovet 2 timer, tror jeg. Vi skal sove nu. Ja, det er en streak. Så er klokken lidt i 8, og vi er lige landet i Frankfurt Airport. Oh yes. Så Laura, hun er jo flydende tysk, så... Nej. Nå, men nu skal vi egentlig bare hen til udgangen. Utgang. Er det ikke sådan, det er en god update, du kommer med. Aufgang. Ej, jeg ved det ikke. Aufgang. Hvad fuck hedder det? Det står her. Det finder vi ud af. Det hedder helt andet. Afgang. Der. Nej. Exit. Jo. Afgang. Afgang. Og så tror jeg, der er nogen på Coca-Cola, der står med et skilt og henter os. Okay. Har du vist din trøje? Ja. Oh yes. Hey, merchandise. Så er vi kommet til Hilton Hotel her i Frankfurt, og det er så flot. Og vi har lige fået tjekket ind hos Coca-Cola ved den her disk, og alt er simpelthen sørget for. Ha, så nice. Det er lidt ligesom Las Vegas vibe. Ja, prøv lige over. Det er nemlig sådan, at den gode gamle Rasmus Brohave jo også med på den her tur sammen med hans kammerat Julius. Så dem kørte vi med sammen til, med sådan en sej driver med jakkesæt og alt muligt. Flot masset spændt. Vi har lige snuppet en Coca-Cola og en nulsukker. Så godt, Laura. Det er lidt New York. Du er min content creator på den her tur. Jeg er faktisk your manager. Room 924. Det lyder som om jeg er Harry Potter. Box 313. Der er den. Sådan. Så er der sgu room. Hold da kæft, det er stort, hva'? Ja. Yeah. Okay, det er sådan en trippelseng på den dag. Her skal vi hygge. Hold da op, så. Ej. Ej, jeg troede lige, jeg var tv-tårnet, men vi skal få lige i Berlin. Ej, det skal du nok ikke. Man kan se tv-tårnet hele herovre på Frankfurt. Jeg skal have en cola, hva'? Så, we have arrived. Det er sgu fedt. Det er sgu godt, og vi er sgu klar. Men klokken er kun 9. Ja, så vi har vores første cola, siger vi. Og vi skal ud 10, 11, 12. Vi har 3 timer og 45 minutter til vi skal noget. Ja. Men må ikke, vi lige finder noget mad lidt. Vi kunne også godt gå ned på gaden. Se, hvad der sker i Frankfurt. Ja. Vi har ikke været i Frankfurt før. Wow, se den der rooftop derovre. Jeg er sulten nu. Ja, det er også. Vi fik kun en BMO i morgen. For mig nu er det bare ikke noget. Vi skal have noget mad. Ja, vi skal have noget mad. Vi skal have noget fuel. Vi skal have noget føde. Det er lige svært at have lært at lave. Hvad fuck er det? Hvad? Okay. Der er Luna blevet gymnast. Yeah. Prøv at lave ormen. Ej, det kan jeg ikke. Skal jeg lave ormen? Okay. Ej, det var okay. Lad den på min hals. Lav den. Jeg er så oversat lige nu, fordi jeg så... Du skal lave noget edit, hvor vi sådan, wow, der sker noget. Kort. Så, jeg skulle have woohoo! Så er vi så klar. Jeg har hoppet i merchandise nu. Lou er gået all in. Jeg har malet Danmark flag på kinderne. Jeg er totalt gennemført. Prøv at se, jeg har også røde sko på. Tada! Så er der pressedame herovre. Jeg lige sådan pressedame lige før. Jeg kan ikke finde ud af det herovre. Vi skal ned i lobbyen og mødes med de andre. Og så skal vi egentlig bare ud til stadionet og have sådan noget behind the tour. Behind the tour? Ja, yeah. behind the scenes tour yeah. På stadionet og alt muligt fedt. Så lad os komme sted. Så er vi kommet ind, og vi har lige fået sådan nogle VIP-bånd. Er du spændt, Laura? Jeg er så spændt. Ej, og jeg kan jo slet ikke være mig selv. Jeg synes, det er for vildt. Så nej, det glæder mig så meget. Vi må godt filme over det hele. Ja. Så følg med. Meget stort stadion. Og du siger, du godt kan lide, når de er runde stadionet? Ja, jeg synes, det er fedt, fordi parken er jo sådan lidt firkantet. Ja. Men her er det et lukket stadion, der kan Rasmus, det var meget sjovt argument. Så lige nu er vi derinde, hvor de styrer alt broadcast. Ja, og alt sådan skærmen, der er lige til, der siger noget. Der er bare sygt mange mennesker. Hej, film nu. Hvor nu. Men det er vel det her rum, hvor de styrer alle altså vinklerne, det, jo, og så gengivelser og kampen. Altså, du ved, når der er scoret mål, så viser det igen. Så tror jeg det her. Ja, så sidder de og redigerer det her. Smart. Så skal man være på duberne her. Ja. Det er også bare et kæmpe rum. Vi er kommet ind i pressekonference-rummet. Så jeg har lige siddet deroppe og fået taget et billede. Så det er simpelthen her, spillerne de bliver interviewet. Prøv lige at gå hen. Hvordan har I det med, at det bliver 4-0? Vi har det godt, det bliver 4-0. Tænk det her, de står og filmer spillerne. Ja. Ej, det skal jeg lige have en video af. Nu er vi kommet ind på stadionet, og prøv lige at overveje det. Det er kæmpe enormt, og det er så sjovt at være behind the scenes og sådan totalt backstage. Laura sidder lige her, hvor spillerne og sådan trænerne og sådan noget kommer til at sidde. Det er bare en mega sindssyg oplevelse, det her. Prøv lige at overveje, hvor stort det er. Ej, hvor du boss. Boss woman. Så sidder vi her, hvor spillerne sidder. Og det, vi sidder på den danske bænk. Så julemanden kommer til at være her og råbe. Jeg håber, han kommer til at råbe julemand. Jeg håber, du ser Louise Madsens vlog. Oh my god. Så er vi lige kommet lidt op i højderne. Du skal filme næsten Danmark, ikke? Ja. Yeah. Oh.
Good place. Så vi var lige nede og sidde der i Danmark, så det er Danmark mod England. Og noget, som jeg ikke vidste og synes er ret sjovt, det er alle de her pladser, det her rundt om. Der er sådan nogle små bokse, kan I se det? Det er kommentatorer for alle de kanaler, der sender fodboldkampen. Så i en af de her bokse vil de to danske kommentatorer nok fra TV2 sidde. Jeg vidste ikke, det foregik på den måde. Jeg troede, de sad et eller andet sted derhjemme. Derhjemme i Danmark? Og så det på fjernsynet. Ej, det er så nice. Nu er vi på vej hjem på Frankfurt for en kæmpe oplevelse. Jeg opdaterer lige lidt mere, når jeg kommer hjem. Fordi hvad sker der for, at vi møder Ed Sheeran? Vi møder Stormzy. Og vi møder Louis Tomlinson fra 1D. Ej, det har været så sygt. Det har været så sindssygt. Men jeg laver også en reel og en TikTok, så der kan I også hoppe ind og følge med, hvis det er at se, hvad vi laver. Altså, TikTok. Hej, hej. Vil du være med? Nej, for sent. Nå, det er fordi, vi sidder ved siden af. Gæt fodboldspiller. Hvis du kommer på landsholdet om nogle år, bare ved. Så er det anonym. Han er anonym. Gæt, hvem der er. Skriv i kommentaren, hvad vi tror, det er. Nej. Du har set meget YouTube. Jeg skulle da. Vi liker kommentaren, hvis I gætter den rigtige fodboldspiller. Ja. Hvad er den ledetråd, du spiller i? Han spiller i Portugal. Portugal i, hvad hed den? Ja, i Benfica. Benfica. Gæt, hvem det er. Gæt, hvem det er. Hej, hej. Det er altså fredag den 21. i dag, og jeg er kommet hjem fra Frankfurt. Jeg har været hjemme i cirka 2 timer, og nu er jeg altså lige hoppet ud for at spise lidt sushi med min kæreste. Vi har sat os på Iki Sushi, det er sådan et sted, der all you can eat sushi. Vi har lige fået første runde her. Vi er meget sultne. Og jeg har savnet dig. Mus. Så skal der spises. Så skal der spises. Bon appetit. Hey guys, så blev det altså lørdag den 22. juni. Jeg har været en dårlig vlogger de her 2 dage. I går fredag var det jo også meningen, at jeg skulle til den her Lou Living Fest, men den endte jeg altså med at aflyse, fordi at der havde virkelig været meget fart på, og sådan, jeg følte mig virkelig stresset. Og så tror jeg bare lige, at jeg havde brug for at se min kæreste lidt, og sådan bare ligge på sofaen og se en film med ham, og virkelig bare sådan slappe af. Fordi jeg var helt smadret oven på vores tur, og jeg fik også virkelig bare sovet længe i dag. Det var virkelig rart bare sådan at kunne stå op, når man sådan havde lyst. I går, altså den 21., der var det vitterligt 3 år siden, jeg blev student og fik hue på. Det er jo helt vildt. Jeg har jo faktisk også en vlog fra, da jeg blev student. Tænk, det 3 år siden. Det er et helt gymnasieliv siden, at jeg blev student. Men jeg fik sovet længe i dag. Klokken den er 19 nu. Jeg har egentlig ikke lavet andet end at arbejde. Jeg er virkelig presset den her tid med kampagner og ting, der skal laves. Den her lørdag stod egentlig bare på at få arbejdet så meget som muligt. Så det har jeg fået gjort. Jeg var faktisk også lige ude og gå en tur hele vejen rundt om søerne, så jeg endte med at gå næsten 8 kilometer. Det synes jeg var lidt vildt. Jeg gik faktisk bare og hørte podcast, og det var fordi, jeg følte bare, at jeg havde været indenfor hele dagen og siddet ned og ikke været udenfor, så jeg var virkelig sådan, følte, at jeg skulle lige ud og gå lidt, og så endte jeg bare med at gå hele søerne rundt. Det var meget hyggeligt. Men her i aften, der har jeg en total chill lørdagsaften. Jeg har en aftale med Katrina, og vi har en McDonald's date, og så skal vi jo biografen efter. Det bliver sgu hyggeligt. Så det er faktisk det, der skal ske her lige om lidt, fordi klokken den er allerede 7, og jeg skal mødes med en her 7:30, 7:30. 19:30 du. Så jeg skal faktisk snart smutte. Hello. Så blev det mandag. Jeg har været en lidt dårlig vlogger her sidst på ugen. Men i går, søndag den 23. juni, der var det Sankt Hans, og vi tog i Frederiksberg Have for at se min kæreste tænde bålet. Det er nemlig ham, der har bygget det, og så skulle han i dagens anledning også tænde det. Så det var meget hyggeligt, at vi fik lidt øl og hyggede os bare. Og så var hjemme i går klokken lidt i midnat. Men nu er det altså mandag, og jeg slutter den her uge af. Jeg føler, der er sket rigtig mange ting på den her uge. Jeg var nødt til lige at tage lidt chill her til sidst. Men hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv Sankt Hans. Så vil jeg bare takke dig for at se hele vejen hertil. Husk at abonnere på min kanal, hvis ikke du gør det i forvejen. Og like den her video, hvis det er noget, du gerne vil se mere af. Og så vil jeg selvfølgelig like din Sankt Hans kommentar. Så tak fordi du så med, og så ses vi selvfølgelig på næste mandag og i alle mine fremtidige videoer. Hej hej!